Hos 2E Bolig skaber vi drømmeboliger i lækkert design og med mulighed for eget præg på boligen. Bygget med fokus på kvalitet og godt håndværk. Hos 2E Bolig køber vi tryghed og en samlet løsning i høj kvalitet og sikkerhed. Og så er det nogle enormt dejlige huse. Enkelt og flot designet. 2E Bolig gør boligdrøm til drømmebolig. Vi opfylder også din drøm.